Hej alle sammen, og velkommen til FotoTV. Mit navn det er Kjeld Bentsen, og jeg er taget ud til Nikon i dag, fordi Nikon har netop præsenteret det helt nye flagskib D5, som afløser D4 D4S. Jeg ved ikke nok om det til selv at kunne fortælle jer alle de her spændende specs, men det gør Thomas Lorentzen fra Nikon. Du er produktspecialist, og du ved alt omkring Nikon D5. Ja. Kan du ikke tage os igennem de nye ting i forhold til D4 og D4S? Jo. Selvfølgelig. Du får kameraet, så kan du vise og tegne og fortælle nærmest. Ja. Jamen det her, det er jo sådan, det er jo en stor dag for os, hvor vi ligesom præsenterer det bedste af det bedste, det vi kan. Altså en flagskibsmodel. Topmodellen inden for Nikon. Og det er en ny D5, som har en masse ny teknik og nye, hvad skal man sige, virkelig gode fototing, som er kommet i det her sådan, nye kamera. Det har, vi har lavet en ny sensor på 20 megapixel. Ja, det er det, du får ud af det. Det er det, du får ud af den, det er opløsning i kameraet. Ja. Lige lidt mere at, hvad skal man sige, crop af, klip af, og så en større opløsning selvfølgelig til større print og så videre. Yes. Vi har lavet et helt nyt autofokussystem, som giver en utrolig hurtig respons. Autofokushastigheden er blevet større, præcisionen er blevet kraftigt forbedret. Vi kan simpelthen stille skarp helt ned i minus 4 EV. Altså i mørke? I total mørke. Jeg kan ikke se i så lidt. Det svarer til 0,001 lux. Det er simpelthen ingenting. Det er ingenting. Så, hvad hedder det, så man kan bruge kameraet og få billeder med hjem under alle forhold. Det er det, der har været designmålet, kan man sige, at man skal kunne med sådan en kamera som det her altid stille skarp billeder. Man skal kunne tage action, man skal kunne tage sport, hurtige billeder og altid kunne stille skarp og lave perfekte billeder. Præcis. Så man har forbedret autofokussystemet både i hastighed antal punkter. Man har mange 99 krydspunkter, som hjælper til at stille skarp under ekstremt vanskelige forhold, også altså når man er presset, hvor der ikke er så meget kontrast, så sidder det stille skarp på. Så 99 krydspunkter ud af 153 i det hele? Det er rigtigt, ja. Det er jo sindssygt mange at bladre rundt imellem. Ja, altså det er de punkter, der ligger og hjælper autofokussystemet. Okay. Men springer nogen over, når man vælger rundt, fordi det vil være mange. Og jamen ellers så bliver man altså træt i tommelfingrene og bladre rundt. Ja, hvis man selv skal vælge, så der kan man selv vælge også, men har nogen, der ligger og laver backup. Yes. Altid, okay. Ikke? Så der er flere forskellige systemer, man kan lave det. Så har vi forbedret kameraet med en ny sensor, som også er meget mere lysfølsom. Mm-hmm. Altså vi kunne gå helt op i det her ISO, der hedder 2,3 eller millioner pixel, og helt op til 3,2 millioner pixel, det der Hi-Fi. Og det er jo selvfølgelig en høj ISO-performance. Det betyder i praksis, det er forbedringen i ISO og dynamisk forhold. Det svarer nogenlunde til, at man kan gå op i 51.000 her. ISO-forhold, og hvad svarer til en 6400 ISO før på en D4S, okay. Altså en tidligere model. Okay. Så serien lige kan forstå det helt præcist, det er, at I laver ikke den ekstremt høje ISO-værdi, for man egentlig skal bruge den nødvendigvis. Det er simpelthen bare en følge af, at ISO-performance er blevet bedre, sådan at det faktisk, du egentlig har fået i det her tilfælde omkring 3 ekstra stop for A'erne på din ISO. Det er det, udviklingen er gået hen, og den er simpelthen blevet så meget bedre, at du får cirka 3 stop bedre, og en bedre kvalitet, bedre struktur, bedre korn i filen. Det er korn, og det er struktur, det er ikke, ikke støj. Nej, det er ikke støj. Men det er rigtigt, at det øverste tal er ligesom et grænsen for, hvor højt op vi kan skrue for det. Det er absolut brugbart, men selvfølgelig er det, hvis man skal trykke billeder og printe billeder, så skal man ned i de 102.000 ISO, som er den højeste kalibrerede ISO-standard i kameraet. Jeg har allerede prøvet at skyde nogle billeder på ISO 102.000. Det er ret imponerende. Ja, altså det rykker virkelig. Det er et kvantespring i hensyn til, til hvad den kan præstere med ISO-performance og dynamisk omfang. Men det er jo ikke kun sensoren, I har forbedret for at opnå den her bedre ISO-håndtering. Nej, altså det hele, alt er jo nyt i kamera, man laver nye processer. Vi har vores billedprocessor X-Speed 5, er med til at lave alle de her beregninger og til at håndtere sensorens, hvad skal man sige, kvalitet. Til at kunne, for det første så har man også i sensoren lavet altså helt ny mosaik og helt ny, hvad skal man sige, filtrering, kogning, altså, som også hjælper til at slippe meget mere lys. Så det er de lag, der simpelthen ligger uden på selve sensoren? Ja. De er også blevet bedre. Ja, det er det, der også er med til at give den højere performance i ISO, så du kan få flere kunder simpelthen en lys. Yes. Så et meget vigtigt punkt, som vi har forbedret virkelig også med hjælp af meget feedback fra fotografer og brugere, det er hele autofokussystemet, som jo som sagt har større
flere punkter, mere nuagtigt, men også altså, kan finde fokusen under de vanskelige forhold og følge med hastigt, altså hastigheden ved sport og actionfotografering og så videre. Okay. Så kan man tage 200 billeder. Vi har monteret kamera med det, der hedder XQD-kort, altså de hurtigste kort, der findes på markedet i dag. Den kan man vælge at få to af. Man kan også få kameraet med det, der hedder CF-kort. Men med de her XQD-kort, som er så hurtige i dag, at man faktisk sammen med kameraet kan tage 200 billeder i et boost og gemme på kortet. 200 billeder? Ja. Man skyder 12 billeder i sekundet med spejlet bevægelse og 14 billeder, hvis spejlet det går op. Vi er ude i, at du kan skyde nærmest i 9-10 sekunder kontinuerligt. Ja, det kan man sagtens. Med fuld RAW og JPEG også, hvis man vil. Så det vil sige, at du kan få et 100 meter løb så i den hurtigste hastighed og have billeder det hele. Ikke? Yes, det er ret vildt. Så det er blevet i hvert fald kraftigt forbedret. Så er der jo også videodelen. Ja. Vi har selvfølgelig video, den kører 4K-video. Kan også køre HD og alle mulige andre formater, men man har fuld 4K pixel by pixel opløsning, hvor du kan både loade på kortet, filerne, og man kan også køre ekstern ud og køre via HDMI'en og køre komprimeret, og man kan gøre det begge dele samtidig også. Det er en vigtig ting. Ja, så man både har et kopi på kortet, man kan også køre ud til en harddisk eller på en skærm eller køre live. Og Nikon, som de eneste, har stadigvæk den mulighed, du kan sætte kamera over i det, der hedder en broadcast mode. Så spejlet ikke klapper ned efter 10 minutter for eksempel, at det simpelthen bliver ved med at være åben. Ja, det kan den. Altså, vi kan sætte kameraet til, at den står og sender live hele tiden, kan man sige, ud fra sensoren. Der kan den stå en hel dag, hvis den vil, og køre live enten til en harddisk, eller også til at sende live ud fra kameraet. Ja. Så du kan bruge det til registrering af broadcast. Nu kan jeg se, at på lige præcis den, du har her, der sidder en file-transmitter eller en wireless-transmitter VT6 på siden. Fortæller du mig, at man har lavet et flagskib uden indbygget wifi? Ja, det har man. Altså, vi har lavet et wifi-system, som man sætter ud ved siden, som er sidste nye system. Det vil sige, at vi kører 4 gange højere hastighed end tidligere. Okay. Så nu er det brugbart. Så nu er det brugbart, og den har, når vi ved det, at vi sender systemet ud på siden, så har vi en rækkevidde mellem 180 og 200 meter på wifi'en direkte fra kameraet. Okay. Og det betyder ligesom en masse fleksibilitet. Du kan gå rundt og fotografere på en fodboldbane til en idrætsbegivenhed, og så sende billeder ind live til op live for eksempel. Okay. Så du har altså en enorm rækkevidde, når man har senderkraften siddende uden for det her fuld magnesiumhus, som det er. Okay. Det er fedt. Batteriet? Ja, altså den bruger samme batteri, som vi har haft før. Altså en god gammel Kenny, som også bruges i D4 og D4S. Mm-hmm. Så det er altså de samme batterier, batterityper. Mm-hmm. Sådan der. Så hvad hedder det? De samme batterier, samme, meget det samme tilbehør. Yes. Jeg kan se, at heroppe, hvor øjesøgeren er, der er en stor plade, man kan tage af. Den kan simpelthen tages af i et hug. Ja. Kunne man forestille sig, at der kommer nogle andre muligheder? For eksempel for os med briller. Altså, I afslører jo ikke produkter på forhånd osv., men man kunne få en led i det til at tro, at der er i hvert fald mulighed for at tilgå sig. En god base for at sætte ekstra tilbehør på ikke? Her, ikke? Yes. Men den er for det første 100% søger. Man kan se hele søgerfeltet et stykke fra, hvis man har briller. Det kan man. Den er først coated med fluoridkodning, så alt muligt smuds og regn og så videre, det glider af og nemt at rense. Og det er den på begge sider af søgen. Okay. Og før det vand har tættet indunder. Okay. Hvem ser I egentlig som den primære målgruppe for Nikon D5? Jamen D5'erne er jo vores ligesom high-end kamera, så det oplagte, det er de professionelle, som lever af at fotografere. Og så lever måske af actionfotografi og sportsfotografi. Fordi de har den her hurtige responstid, den har det her autofokussystem til at fange enhver situation. Også ISO-performance, så du kan arbejde med kamera under ekstreme forhold. Ja. Men absolut også, hvis du er fuglefotograf, naturfotograf, så kan du også, er du lige så højt hårdt presset, kan man sige, på action og hurtige motiver og også rigtig dårlig lys. Ja. Og det, der vil den jo kunne præstere, også under de dårlige folk, så det kunne absolut også være en målgruppe. Når jeg nu skal kigge lidt på den, på ergonomien og så videre, fordi det er jo en meget subjektiv vurdering,
Ligger det godt i hånden? Sidder knapperne de rigtige steder? Man har ikke lavet om på selve layoutet som sådan, for det fungerer. Der hvor at, der er to primære forskelle, som jeg oplever det i hvert fald, det er, at grebet her, det er blevet lidt tykkere. Kameraet er blevet en lille bitte smule højere, og med min håndstørrelse, der ligger det endnu bedre i hånden. Og en anden ting, det skal I lige have lov at se her. Der ligger ikke nogen specielt interessante billeder på det her kamera, men der er kommet touchskærm. Du kan simpelthen bladre rundt i dine billeder, og det her det er altså kun i play mode, så hvis jeg går over i min menu, så er det lige pludselig ikke touchskærm. Men det er det, hvis vi kigger på billeder. Og du kan selvfølgelig gøre, som vi kender fra smartphones osv., pinch osv., og bladre rundt. Skidesmart. Er der ellers noget, vi skal vide om, om flagskibet, Thomas? Altså lige en lille detalje med designet, så har vi fået lys i alle knapperne, hvis man står om aftenen. Fedt. Og skal fotografere naturfotografisk skumringen, og lige skal, så er der altså, selv med der touchskærmen, og så har man altså også lysunderlægning på alle knapperne, så man kan se, og hvad for nogle man skal trykke på. Og skulle man lave video, så har man jo også touchskærm, hvor man både kan sætte fokuspunktet, man kan sætte hvidbalance, og man kan altid, hvad skal man sige, dobbeltklikke, når man er i play mode, så går den i 100% og så videre. Så hvis jeg lige fokuserer på dig, Thomas. Det er jo selvfølgelig altid sådan noget, der er sindssygt langsomt i jeg er måske også på testen. Du er lige på grænsen, ja. Men så vil jeg simpelthen kunne trykke. Så skal den lige have stået i AFF-mode, så vil den køre fokus derfra. Præcis. Altså fulltime fokus. Men du vælger, hvad fokuspunkt du skal have ved at trykke på skærmen. Det er smart. Eller hvidbalance, hvis man nu har en besværlig lyskilde med en hvidbalance, så man kan sætte direkte ved at trykke på skærmen. Smart. Pris og levering? Jamen, den bliver leveret i marts måned. Den vejledende udsalgspris er i 55.000. Yes, inklusive moms. Inklusive moms for det hele. Ja. Så hvad hedder det, i marts måned bliver det leveret. Og den kommer som sagt både med en XQD og en CF. Ja. Og prisen er den samme? Prisen er den samme, og vi kan også lave det om, okay. Hvis det skulle være. Så man kan simpelthen udskifte kortlæsermodulet, hvis man nu får bestilt det forkerte. Eller hvis de kun har den forkerte hjemme, så kan man få den lavet om. Ja, det kan vi på vores værksted. Godt. Bygge den rundt. Og som altid det hos autoriserede proforhandlere af Nikon udstyr. Ja. Marts måned 2016. Ja. Thomas, det var rigtig, rigtig spændende at høre om det nye flagskib, og rigtig meget held og lykke med det. Så må vi se, om ikke også, at forbrugerne de tager lige så godt imod det, som I ønsker, de skal gøre. Ja. Det var alt herfra for nu. Husk at like os inde på facebook.com/fototvlive. Følg os her på YouTube. Så tryk lige subscribe dernede, hvis du synes, det her det var informativt og brugbart for dig. Ellers skriv til os redaktion@fototv.dk. Vi ses lige pludselig.